Hvorfor sætter du den ikke også på højkant? Det gør jeg også. Jeg kan godt lige have min røv med til. Nu går det igen. Hvem er dommer? Kom i den sort. Ja, så har vi dommer i sortag, hvis nu det er. Har vi en sort tilbageskydelse? Det gør Nej, han der er også stiver. Det gør jeg fandme sidste gang mange gange. Det er ikke dig for helvede, du er også sort. Det kan du ikke. Ui, ja. Men ja. Til midt, hvis der kommer en fisk ind. Det er sprøjt med stor kamp. Det er lidt der. Der er en knold på banen. Han er fandme meget travlt, kan han ikke finde en forhold på. Så er der kontra. Han er fandme lånt mine. Kom så mig. Øj! Uha. Ja, der er god lem. Det er nok til at komme over egen ben. Så er det næste bil. Men hun har noget på tilbage. Så jeg er klar på at se næste kamp, hvis det bare Det tæller ikke. det er det der. Det er det der. Ja. Prøv at lade din paraply. Og det er faktisk næsten Hvor er det flot. Ja, du tager om noget. Jeg tager lige den her. Okay, de der spidsesko. De forsøger at lokke dem frem. Det er godt være til at glide. Uha, Morten. Så starte med at bygge på den første del. Så har vi sat det hele op og sådan noget, ikke? Kommer ikke, vi slår på den anden mand, hvorfor? Ja, ned i tjørnehækken med hende. Midt på banen. Det er der også nede i Lund. Det er der også nede i vores mål. Vi har en med en lille mål, der er det fuldstændig. Andre kommer til at den giver ikke øvet så meget dernede, så har mere kraft. Hvordan lyder han i stedet for at komme ud til holdet? Det er taktik, det her. Og der er nogle af de gode. Ja. Ja, de er gode, ikke? Hvis de ikke går i stykker, ikke? Var det ikke sådan en, jeg gav det sidste gang? Jo, den der. Ja. Den er fucking god. Han videre! Kom så, bare! Kurs. Jeg siger bare. Det gør jeg for håndbold. Hvad skal vi sige? Det er bare dig. Det er ham, som Jeg sidder lige og tænker, hvordan man slår dem bedst sammen. Jeg kan ikke komme til at tørre linsen af. Kan du komme til at tørre linsen af? Kom med, nu får vi ikke dysten af. Kan du komme derind? Ikke helt. Sådan, ja. Yes, det er bare fjong. Ja. Næsten forskellige krav lilla på, så vi kender på den måde. Ej, den er med, den er en anden lilla end den der, den der. Der er 3 forskellige krav lilla. Jeg har også kommet til at midtvest. Jeg har en højre kommet til at midtvest. Ligesom midt ned til felt for livet, så er det en midtvest. Øj, det er den der. Gamle panikerpoliti, der brugte gardion. Og en gammel dame, som politiet kunne til, som var kommet op i mig. Ja, lige pludselig kunne vi bare spille med bilen, og her kom sådan regne til. Kom så, Christian, vi har! Kom hjem!
Jeg kan godt gå hen og blive lidt træt i armen af at stå sådan her. Du skal have sådan en slæde. Ja. Og så er ligesom den der brækket arm, de går med. En Kan du der ikke stativ. binde den der, kan du ikke binde den der taske om? Jo. Sådan låser den. Ja, helt. Uha. Den holdt han. Uha. De presser på nu, de sorte. Så er det spejl. Uha. Nej, ingen mål endnu. Jo, bag om mål. De skulle have... Helt vildt. Ej, det var da ubehageligt. Så. Nu går Henrik Helgaard i morgen. Ja, det er Emil. Nå, Emil. Emil Taggaard. Jeg tror, jeg skal have det. Og stor den der Morten. Så. Kommer der forstærkninger på banen. Ja, det må være koldt. Så er det godt at holde sig i gang.
Så kan de nå at slappe lidt af i armen. Og så styrer han nogen gange, altså Monimo. Ja. Morten tager bolden fra pigerne. Det er pisse. Det bliver fortalt. Uha. Osa. Nu gjorde han det igen. Ja. Simpelthen ikke nogen gjorde det igen. Ui, ja. Vaskeægte tofiser. Men det er lige dybelt. Men det er ikke. Nå, nu kommer der mere ned. Hvad er det, de spiller for? Hvad er det for en... Jeg ved ikke, hvem de er. Om det er OK. OK, det er åbenbart OK, ja. Uha, Jørgen stjæler bolden. Så. Ja, jeg er lidt i tvivl om, hvor godt det bliver, når man tager hernede fra. Man skal lige op i en 5 meters højde eller sådan noget. Altså, det er ned på... Ja, så får man lidt mere overblik over. Ja. Skal jeg lave sådan en tårn, man kan grave op i sådan en jæger? Ja, jægertårn, ja. Uha. Så laver Jørgen hans gamle tallerkenfinder. Ja, ud med en. Morten, nu er efter pigerne igen. Ja. Den blev for langt ind til træk. Så skal vi ned i buskene. Ja, han står og fryser, kan jeg se. Det gør han, ja. Der mangler noget at lave. Ja, det er det værste, hvis jeg sådan helt... Der er ikke snart pause, så jeg kan få en pause i min her arm. Skal der lave en... Hvorfor ikke en fin? Uha. Så er Jørgen, der stjal den igen. Jeg tror, det er godt, du har den der tegning bagved. Ja. Vi skulle egentlig have haft sådan en tegning helt mange år tilbage. Ja. Som
Se de der bus der. Ja, lige præcis. Det er nok for dyrt at se dem. Meget fører vi med. Meget fører vi med. Der er nogen, der har en større trøje. Morten. Simpelthen Morten. Ja, at han kan få selv til at gøre det. Nå. Det var tallerkenjørgen. Lille Thomas Puls. Hvad er den hurtigt? Sådan her. Ja, ja. Ej, kom nu. Kom nu. Skal dejligt vejr. Kontrol. Sådan har dem. Ja. Mine arme. Hey, man kan få sådan nogle, hvor det så sådan nogle dykker på, der sad i kamera, ikke? Ja. Så vi var inde i Elk igen, der havde til. Så kunne bare sådan en på, så kunne man bare stå der. Det passer også til regn med. Det kan jo tåle vand og noget her. Ja. Så. Og dommeren er ikke helt tilfreds. Skulle de længere over det? Ja, jeg tog ikke indkastet det rigtige sted. Ved Morten. Han bolder sig rigtig ved de der piger. Ole, ligger den der? Morten. Ja. Det klipper vi. Nej, det der. Det klipper vi ikke. Der kommer undertekster, og så bliver det sådan en fanfare kamp.
Jørgen. Det er ikke det grå guld, det er det hvide. Det er hvidguld, det der, ja. Er det ham, der har scoret dem alle sammen? Nej. Jeg tror, at Tobias har scoret en, og hvem var det, der scorede en også? Var det Kenneth måske? Jeg ved ikke lige helt, hvem det var. Jeg er ikke sikker. Ja, han er rigtig, og der har haft en forsøg. Det kan godt have været Jørgen måske. Ja, det er næsten sådan. Nå, det er næsten. Han er lige op. Det er godt. Vend rundt igen. Skal vi træne længe? Bagud! Ja. Du har kasser! Yes! Det var ellers en god finte, men det må der ingen, der har set komme. Nej, det var en finte. Han laver en tunnel på sig selv. Ja. Emil Taggaard. Er det 4? 4-0, ja. Den er ikke lille bil, der er længere vinkel en bil. Går kvaliteten af fodbolden betydeligt ned. Gik 4-0 ud. Der er de ikke mere. Nå, det var det. Jeg troede, det var fordi, det begyndte rigtig at regne. Nej. Det blev ligeglad. Ej, det var lige før. Det var det hvide guld, der var jeg kom til der. Det var første halvleg. 4-0. Ja. Ja, men det plejer også at gå galt anden halvleg. Er det ikke sådan? Jo, Sidste gang den. Ej, det var ærgerligt. Hold da op. Jeg kan godt forstå, at Christoffer, der han var noget træt af det. Ja. Ja, man må sige 4-0, det er en farlig føring. Ja. Vi solgte en rigtig fin ind til 24. Til 24? Ja. Står I og slår handler af midt i kamp? Ja. Hvad siger dommer til kamp? Det er en fin kamp. Ja, det var godt. Måske Har den været svær at dømme? rigtig svær. Ja, så det er jo nogle svin alle sammen. Ja. Det er rigtig møgbeskidte svin. De får lov at gå til. Ja, det er godt. Hvad så Emil? Det var 4-0. 4-0 ved halvlejen, er vi tilfredse? Jeg har en kommentar fra supermålmanden. Vi kan leve med den. Du har også haft lov at se hernede, synes jeg. Ja, helt vildt i starten. Det synes jeg da også. Han var lige i starten. Lige i starten, der var det lidt skud. Jeg er lidt imponeret over, at du kunne holde fast i dem faktisk. Ja, ikke også? At de ikke smutter igennem fingre. Det er nogle gode handsker. Nå, okay. Nå ja. Så har I lært en bytter. Så er vi der en bytter nu. Ja. Er det fordi, du er færdig? Nej, vi har jo en aftale. En halvleg hver. Nå, okay. Så jeg kan nok ikke få lov. Det er jo virkelig undskyld på. Jeg er færdig. Ja, men det er nok heller ikke sådan helt forkert.
Samtidig med den anden undskyld, den lyder bedre, ikke også? Ja, når jeg skal der. Det går jo, hvad vi skal ud igen så. Jeg har helt glemt, jeg skal da filme her, mand. Så er det anden halvleg. Vi satte en af pigerne i form. De kan lave noget kondenhalvleg, de surt. Det er åbenbart det mål dernede, der er den Det må... Ja, nu får vi så at se. Han går ting, Ja. De blå. Ja, på de blå, ja. Alt for hurtig scoring, de fik lavet der. Ja, det er simpelthen, det ødelægger fuldstændig en. Så... Det ødelægger deres taktik. Ja, fordi nu er de dagen vej, og den skal lige trække den. Ja. Nej, det kan jeg virkelig. Den her lidt. Ja, hvis jeg skal. Ja, det er bare fint der, ja. Du kan selv kravle ind under den, hvis du vil. Ja, jeg er sådan helt ind under. De forsøger. Så bliver det buffet lidt der. Hvad har de prøvet her i pausen? Ja. Det bliver en helt hise. Du går væk. Lidt... Lars med! Jeg har nogle kunder. Det har vi givet os morgenstund af. Åh. Åh. Det var en famle ham på. Bid ham i knæet, ja. I haserne på ham. Det er helt fedt på det der. Wow. Venten 2 minutter. Ja! Okay, godt Lars. Vend ind i
Så er der kontra. Her kan de. Joing. Her. En mere i kassen. Det må jo være 6. Så. 6-0, ja. Up til. Det skal være en større paraply. Det skal være en parasol. Ja. Så man forlænger ben, så man kan stikke ned i jorden. Så. Godt, Jimmy. Jimmy Olsen. Glad for, der er gang i det her nu. Ja, den er lidt svær at holde. Oh. Det er næsten også været et stativ. Det havde faktisk været godt, ja. Nej, jeg John. Ja, Michael har også en, faktisk. Din, det kan være, det er den samme. Jeg ved, Michael har en i hvert fald. Og John havde sin sorte. Det kan godt være Michael. Ja, det kan egentlig, ja, det tør jeg ikke sige. Det kan godt være, at det er John, jeg tænker på alligevel. Ja. Jeg mener, han var nede og filme en gang, hvor han havde stativ med os. Ja, det var godt at gave det, den der. Var det hendes bagdel, hun tæmte den med? Eller hvad var det? Det er noget, jeg ikke lider. Den tyder du til, at... Eller hun lige vælte Peter. Nu røg der helt ud. Olsen bare sådan noget. Ja. Ja. Han holdt den i mindst dernede. Ja. Ja, det ville være træls, hvis den var røget over derfra. Det kunne det jo sagtens blive. Det har vi set før. Ja. Det er vi lige professionelt. Ja. Det ser sort ud. Ja.
Godt skutter. Så. Jeg synes dommeren lige, han skulle være med. Ja, det er sådan, det kun de andre med. Her tog man i muren. Kom venstre ben. Højre. Længere frem. Ja. Har du det? Det var lige en sko, der røg af. Hold der vi så. 5 meter her. Hænger bag. Vivi. Det er rigtigt. Så er vi tid til at slappe af i hånden igen. Jeg har det samme problem. Nej, ja, det har du ja. Okay, i mindst så kan jeg skifte hånden en gang imellem. Det kan du ikke. Nej. Ved du, hvad det kunne? Hvis du spænder den der lidt længere op, så kan du støtte din arm på den der. Nå, ja, det kunne jeg næsten, ja. Ja, pyt. Der er ikke mange minutter tilbage nu. Så er vi lige det sidste med her. Det kan ikke passe, de så, de ikke kan score. Okay, hvis de ikke er bedre end det der. Har de ikke scoret endnu? Nej. Jeg synes, jeg tror, det gik ikke. Hold da. Og det er 7-8. Er de oppe på 8? Preben Simonsen Junior. Ja, det er det vel egentlig. Ikke godt. Det er selvfølgelig træls for de andre, men sådan er det jo. Ja. Og da. Og frække ind og lave tunnel på ham. Ej. Han fik det. 15 ikke? Jeg tror, der var en der ville gerne have bolden. Ja. Så gav han op i sidste øjeblik. Det var næsten også synd. Fik han ikke? Blev der hjørne? Det tror jeg, der gjorde. Jeg tror, at de fik et hjørne. Nå, jamen så er det jo ikke engang. Så var det ikke engang så skete alligevel. På dem på. Det kan være, det bliver lidt spændende alligevel. Nå, der er, eller frispark. Nå, der er frispark lige uden for feltet. Det var chancen. Ja, det var ikke så tosset tænkt. For lige nede. Var det selvmål? Eller var det tag i går?
Jeg tror faktisk, det var en af vores. Ja, det var Tagård igen. Tagård. Ja, det er... Emil. Emil. Hvor er det henne? Balling. Balling. Der er en. Så skal den have en. Nå. Men der var kaldet. Eller var kaldet. Dømmer han der. Er der frispark? Er der hånd på? Det tror jeg da. Nu forsvinder tilskuerne. Ej, vi kommer igen. Så koncentrerer dig om. Hvad? Skete der noget herude? Ikke noget vigtigt. Så må jeg bolden der. Det er ikke. Bolden er på banen. Ah. Nej. Det er faktisk ikke så godt, fordi det her det ryger på internettet. For det? Ja. Jeg skal lige have det klippet lidt inden. Det kan godt være, at det er noget, der lige skal sorteres i. Oj! Hold da op. Det var rigtigt. Feber redninger. Spejler er rigtigt. Lige gået med en rødt gået. Kom! Kommer! Randers. De har nærmest belejret deres mål nu. Oj. Ej, det var næsten. Jeg tror, de er lidt for... Jeg tror, det der rolige. Det var en, han har lært af Preben, den der. Det der spark der? Ja, spark over mål. Og det er sådan en specialitet, de har det. Nummer 3. Og han spurgte op mod målet. Og nummer 13. Den lille Kus. Det kniver lidt for dem at skabe chancer. Så kan man også gøre sådan. Han ville have en chance. Ja. Og det var da også irriterende, at det har kørt sådan på. Og så det møgvejr her, det gør det jo ikke bedre. Nej. Der er en lang aflevering. Nej, det gør det så ikke. De har ikke opgivet længe. Det er godt. De er aldrig op. Nej. Så det står 40-0. Og der er kun 3 minutter tilbage. Vi kan stadig nå det. Upti. Nej, nu er det ikke. Hvor ligger du den hen, de der film der? Jeg har en YouTube-kanal. Nå, okay. Tre et halvt minut tilbage.
Cirka. Måske. Morten sætter sig igennem. Han ville også være med. Og det er fordi, han bilen var derinde, og han er Det var han nok. overfor. Ja. Han på rammen inden. Så. Ja, lige på et på. Jeg synes, det er lidt bisse, at de har taget Jimmy Olsen med. Ham har de ingen, der kan løbe fra. Og han er jo egentlig... Ja, han er chip på fødderne. Så! Ui! Altså, bare fordi de får ham behøver, de er jo også... det er også provokerende. Nu lige anføreren, der trådte i karakteren der. Peter Sørensen. Han er simpelthen... Hey. Wow. Ej, de fortjener næsten, at skal have et mål, for de kæmper der så fald. Det er slutfløjtet. Det var det. Så er der ikke mere. Nej. Så går flagstrengen ned.